Vi stopper lige moden igen. Hvad kan jeg gøre for at stoppe den? Vi sætter sig græd i stedet for. Det er en dårlig intro, hvis man græder. Vi laver lige den der. Så larmer vi ikke så meget. Nå, velkommen til den her mærkelige intro. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Men i dag, der spiller vi nogle games sammen med Nufi. Helt normal games. Der er ikke rigtig noget twist til den her gang. Fordi vi gad ikke til at starte på et eller andet challenge eller noget. Fordi dagen I ser det her, der er stadig det der 14 Days of Fortnite sommerversion, som kommer til at starte. Så forhåbentlig kommer der nogle videoer med det efterfølgende, hvor det så der kommer en masse forskellige game modes, og der kommer nye skins hver dag og nye challenges og sådan ting. Jeg er ikke helt præcis sikker på, hvad der kommer. Jeg har læst, der kommer nogle nye game modes, der ikke har været der før, som er lavet præcis eller specielt til det her. Så det bliver lidt spændende at se, hvad det er. Men ja, i dag det er normal games, så det får jeg nogle clips af, men selvfølgelig ind I får clipsene hovedkørende ind i itemshoppen, så det er rigtig, rigtig dejligt. Og så må I selvfølgelig også godt lige abonnere, hvis I ikke har gjort det. Og like videoen og sådan ting. Skriv eventuelt en kommentar, hvis du har nogle spørgsmål. Jeg overvejer at lave en Q&A igen på et eller andet tidspunkt. Fordi der kommer mange flere til, det kan være, der er nogen, der har en masse spørgsmål. Men hvis jeg har nogle spørgsmål til mig, så kan I skrive dem ned i kommentaren, så kan jeg altid svare på dem, hvis jeg får tid. Yes. Men lad os komme til videoen. Det er faktisk perfekt. Jeg skifter lige min daily challenge, så får jeg play with a friend. Så det er faktisk helt perfekt. What if I'm not your friend? Ja, men du tæller stadigvæk, så det don't hunt me. Bitch, do not hunt me. Det du får for at være kildelig. Åh, fuck, jeg vil snipe i ryggen. Jeg kommer lige med en shadow her. Wait, what? Yeah. Oh, shit. Jeg kommer med. Ja, de her to. Måske også bare, da han begyndte at bygge på, hvad hedder det, nok hans bygninger. Hey, wait, vent det. Du fik pistol. Kills. Prøv. Nej, what? Nå, nej, det er mig, der har en. Nej, jeg manglede kun at klare en af dem, åbenbart. Nå. Hvor er du den her? Jeg havde to squats. Det var lort. Hvor er hende her? Er det her backbling, det passer overhovedet ikke til. Men jeg skal jo bruge det til den der challenge. Hvor, hvad er det for net? Det er det der, der banan carpe der. Ja, den er lige det. Jo. Hey. Nu når vi har så dårlige gear. Knocket en. Jeg sidder med third party med en sniper. Der er nogen der fighter 99, op. Det trigger mig. Jeg har 99, det er endnu mere trigger. Jamen, der kan jeg altid sige, din bog. Det er rent nok. Hans mate skaller. Hey, en død. Det var hans mate. Bare han er død, han er. Jeg er næsten død. Jeg har campfire, som vi synes, at skal løbe, tror jeg. Ja. Jamen, du stikker bare af. Jeg prøver. Der er ikke rigtig nogen strøm lige her, der. Nej. Der er to mand i orden også. En er ramt for... En er low. En nok. Jeg vil løse. Øverst er også laser. Han er hvid. Jeg går op på ham. Ja, han tog airdropper. Nice. Der er en lige op øst for os. Ja. Hun går rundt. Ja. Okay, nok. Hey, man skal gøre det. Oh shit. Død. Nice, jeg sætter mig lige igen. Ja, gør det. Hvor er det folk, der spammer han? Man prøver at spleef over sydvest. Tag det med, kid. Spleefer lige nogen derovre. Nok en, nok to. Nice. En med fall og en med sniper. Jeg skulle lige til at sige, hvordan fanden nappede du to med et skud? Nej. Vi stadig lige passe på, at der er nogen, den der er ude mod vand. Ja. Spleef hans ven. Og lige pikshield til mig. Jeg kunne holde det. Kan jeg samle det her pixel op, tak? Er han ikke lige her? Jo, han er et eller andet sted herinde. Jeg tror, han er inde i. Ja. Han er død.
bap bap. To the top. Og du har en heavy også? Yes. Der er to tilbage. En to, det er lidt hårdt damage der. Jeg ved ikke om de er sammen. Jeg ved det heller ikke. Hvor er det? Det tror jeg. Åh, oh, der er en der er hvid. En død. Ah, de... Okay, de er ikke sammen. De var ikke sammen. Det er et win der, okay. Det skal det være. Det er yeet. Nice. Det er let nemt. Kæmpe easy. I dag er vores dag, Nufi. Vi har strugglet mange dage. But not today. Jeg gjorde lige grin med tryhards. Jeg spammede op i hovedet. Rundt. Virkelig hurtigt rundt. Burde jeg ikke kunne ramme dig. Er vi enige? Ja. Fuck. Okay, vent lige. Kan man godt det, eller hvad? Måske godt være, at jeg skulle have haft nogle flere, så jeg ikke skal reload så meget. Okay. What? Det er snedigt. Det er fandme cheater, det her. Ja, det er det. Hvordan kan man gøre det? Lige vist det her. Hvad kom jeg over? Der er lige et par ekstra med. Det er så dumt. Ja, det virker også lidt OP. Jeg lavede også sådan en der i sidste game, og satte den sådan der, men man kan jo få folk til at peake en helt sindssygt. Ja. Der. Okay, så du skal sigte imellem, hvad hedder det, du skal sigte imellem, hvordan kan jeg vise det? De to der? Ikke den lige ved siden af døren, men den næste gang, den mindste af dem. Er den, man kan skyde igen? Ja, den der, ja, jeg går lige henover. Okay, jeg smider lige den her. Jeg bare smadret for skåret. What? Ja, er det ikke sygt? Jeg ved ikke, om man kan på den anden side, egentlig. Om der er nogen af dem, man kan få. Måske den. Ja, den kan man også skyde igennem. What the fuck, hvad med den her? Okay, den kan man også. De skal bare først. Jeg gik måske lidt for hurtigt efter at prøve den nye ting. Næssel på spørgsmål, så skal han også dø. Det er det. Jeg er ingen færdighed, tror jeg. Min kamp det her. Ja, jeg ved det helt, og den står under third party. Jeg ikke engang rammer noget. Okay. Wow, det er bare rap-rap-rap-rap-rap-band, det der, ja. Rap-rap-rap-rap-rap-band. Og oh, fuck, connected ikke. No, you did not get sniper. Ah, jeg glemte lidt. Jeg tænkte, jeg ville hellere overleve. Nej. Manden frem for missionen, eller missionen frem for missionen. Godt du lige siger det omvendt. What? Oh my god. Hvordan røg den igen mig, den der? Hvorfor den? Den her disk, han kastede den lige igen mig. Oho. Jeg har lidt hørt en key, så det kan godt være, det er ærgerligt. Okay, det er ikke ærgerligt. Er du Gucci? Nej. Prøv at komme over. Oh shit, jeg er i motor. Fuck. Jeg kunne ikke skyde igen. Fuck. Det er nok. Jeg har nogle mats, please. Nej. Der er en skud. Oh shit, der er en herinde. Fuck hende ad, mand. Vi vidste ikke, at vi lige behøver ind. Han har de nye healings. Jeg havde dem. Nice. Næste. Har du stadig nogen af de nye? Nej, den poppede jeg bare energi fight. Var det ikke lige holdet på den måde? Ja, men jeg tænkte, hvis jeg var brug dem til at redde dig med, så nu må vi lige finde noget mere healing til dig. Manden før missionen, ikke? Både før var det missionen før manden. Jamen, du, da jeg sagde det forkert, kunne jeg også. Nej, det er rigtigt, det er rigtigt, ja. Men den her gang var det rigtigt nok, det du gjorde, så det var... Det var godt. Du er dygtig. Du er en flot, flot og dejlig dreng. Tusind tak. Skal du vide, det er sgu dejligt at høre. Du skal nok smage dine kugler. Nu bliver det bare mærkeligt igen nu. Okay. Rewind. Rewind.
Kalder Kølle. Kølle? Skal vi lade være med. Det er et nyt kælenavn, kan man sige. Det er det i hvert fald. Den har ikke hørt før. Eller det er det ikke. Det skal det ikke være. Jeg skal ikke have noget med Kølle her. Det er overladet vi til Dolph. Hey, dø ved Kølle. Det er aldrig blevet sagt så nuttet før. Dø ved Kølle. Der står to mænd her nord for mig. Den ene er nok. Jeg glemmer at lave trækket, det er selvfølgelig lidt dumt. Jeg har grabt den eneste gang. Bag dig, kom. Han er low. Han er altså ramt på skjold, ham der. Vi har skjold. Vi løber. Ja, jeg prøver lige at... Han er død. Nice. Fed. Er han nok en oppe i campingpladsen også. Hop her. Okay, nej, det er løgn. Det er løgn. Når jeg kommer op, og så trapper de. Oh my god. Nej, det er en drone. En laser. En nok. 2 sekunder, jeg har en combat her. Han er low. Oh Jesus. Okay, what? Kan du lade mig ramme skot med den dumme deagle der? Der er en bag mig. De rammer rigtig godt. Han skalede mig med en deagle, ham der. Ja. Gimme. Der er en på et launchpad heroppe. Det er... Jojket! Ja, en sniper efter mig. Der er en, der godt absolut lige jojket her. Jeg gemmer mig lige. Jeg kom bare flyvende ned lige inden han tager på. Jeg gemmer mig lige her. Oh. What? Der er en drone, der spawnede inde i. What? Der er så en helt op med en autosniper. Nej, hun er herovre. Omkring mig. Ja, hun løber over nord. Hit. Det var en combat. Det var bare en attack, hedder det. En blå eller hvad? Ja. Nej, det må du så vide. Ja. En attack, der kan komme ud af den der. Og tænk nu, Fie. Sådan er jeg. Ja. Jeg er en tænker. Så kommer du bare bede op. En filosof. Filosofi? Åh, det er ikke det, jeg tænkte. Sådan hende. Jeg ved ikke om... Nej, var det ude, eller han ramte 157. Og jeg er to mand. Okay, den ene har ramt en del. Ja, og jeg tror, de er mod hinanden, faktisk. Og det? De, altså, okay. Den ene, han prøvede at smadre. Ej. Det kunne selvfølgelig godt være, de bare bop. Low. Begge to low. Okay, ham den øverste, ham er lige så fedt. En rødhed, der er skalet igen. Han har endnu løbet. Nok en. Nice, lad os smadre det her. Wait, jeg fik en med fall, what? Shit! Nu er vi, nej. Fy. Det mås man ikke, det der. Kom over. Jeg vil bare heller ikke rift ham, fordi det er jo sådan... Han er low. Okay. Han er low. Kom over syd, over på den der. Han er nok den ene. Get knocked. Hans mate kommer nu, tror jeg. Der lander i hvert fald en. Ja, han lander lige sådan af. Han har ramt en gang. Han er low. Eat it. Der er en oppe i træ. Ja, han er low, ham der. Hvem har ham oppe i træet? En her er mig. Fuck er han? Han er der. Bap. En her er mig. Han død. Den har vi nakket før, jeg snipede ved den der bus. De sidder stadig og spækker mig. Af en eller anden grund. Kønne? Ja? I have troubles. Nej, du er Gucci. Damage. Jo. You got this. Ja. Nemt. Det er lige dig, sådan noget der. Jeg smadrer lige det her træ for lige at se, hvad fanden det var, han havde derop. Jeez. Fuck, der var en trap. Der var et medkit deroppe på ham der. Det er faktisk helt fint. Det kan jeg godt bruge. Og så en, jeg lige bygget derude. Ja. Okay, knocked. Nice. Okay, han dør. Det får du bare lov til at klare det der. Det kan jeg simpelthen ikke. Han er oppe i træ. Ja, en derovre. Ja, hvordan er han oppe i træet? Nej, det gør han ikke. Nej, jeg ved ikke hvordan. Det er smadret deres bold. Den der, kan du se ham? Hurtigt. 3, 2, 1. Ja. Knocked. Oh shit, jeg kan se ham den sidste også.
Er han deroppe også? Ja. Hvordan ramte han ikke? Dommer. Hvor meget du? Bygger lidt nu. Ja, jeg skulle bare lige hente det ting. Hans. Sådan er mig. Jeg kommer. Fuck. Jeg løber med det. Ja, løber med det. Lige nedunder. Han er low. Ikke low, han ikke. Nice. Badabadam. Og igen er det her uden Uffi. Ja, det er vores sted, det er åbenbart. Ja, det er det i dag. Det var det i går. Very nice.